meget stor. Det der er flot, du har. Det der er flot, han har lavet. Er det flot? Ja. Skal vi tage den røde? Man må gerne have. Nu skal jeg male en prutkanon. Nu skal jeg lave. Hvordan maler man en prutkanon egentlig? Jeg skal lave såning her. Nej. Jeg skal have såning her bare. Nej. Lave en. Kasper. Jeg skal også rulle. Den her er en Hvad synes du, far laver?